Dette afsnit er sponsoreret af B&G Navico. Så har mig og Mia været inde og hente en guitar, fordi vi har to med af vores land, der skal spille guitar i gang. Så det fandt jeg lige på Facebook Marketplace. Der var nogen, der solgte en guitar herinde. Så skulle vi lige ind og hente den. Så skal vi på hotel senere i dag også, ikke? Ja, klokken 3. Det bliver mega fedt. To dage. Ja. Og så skal vi på en pool, og der er, den er kæmpe. En kæmpe stor pool? Ja, så en babypool. Og en babypool, ja. Det bliver skide godt. Små børn, hvor der ikke er så dybt. Det er rigtigt. Det bliver godt. Men jeg skal bruge den store pool, der er... hvad hedder den nu? Der er størst. Ja, men det er fordi, du kan svømme jo, ikke? Mm. Når man bor på en båd, så lærer man at svømme, ikke? Ja, men Andreas han går til svømning her på båden. Ja, det gør han. På vej på hotel for første gang i lang tid. Det bliver fedt. Vi ses! Det er altså mega fedt, når det er, at man skal ind og bo på hotel, at man så har bådpasset på, og de får to nætter på båden og helt for dem selv. Det er, alle er mega glade. Det er bare dejligt. Ups. Jeg har med. Ja, vi har telefonen også. Og vi har telefonen. Ja. Vi har ingen småpenge. Vi har ingen småpenge. Og Mia, hun er faldet ned ad trappen i dag, ikke? Altså sådan for real, hele vejen fra slikskabet og hele vejen ned i bunden af båden. Fordi jeg skulle over og hente nogle chips, fordi vi er gæster på besøg. Gæster. Og så skulle vi have en chips-tallerken. Og så var det, jeg skulle tale om, så var det, jeg snublede, og så faldt jeg ned ad trappen. Ja, ups. Sådan kan det gå. Så er vi kommet på hotel. Ja, det var lidt skørt. Og det her er så vores fine sportstasker. Og min klipklap. Og din klipklap, ja. Hvor har I fået det spil fra? Det var i smartest. Sejt. Det kan man læse helt egen. Så kan vi lige sidde herude og holde øje med et lille skib, der ligger derude. Det er lækkert. Fuld tryghed for alle pengene. Jeg har lavet en terning, og det der æblet, jeg skal først finde ud af, hvad reglerne betyder. Ja. Men jeg har tre terninger tilbage, men det her, det har jeg bare på det. En fodbold, en maleting og en regnbue, og en stjerne, og et æble, og en frø. Sådan. Ja, så kommer vi hurtigt. Så er det morgen. Vores båd den ligger der stadigvæk. Så vi har sovet i 12 timer. Nej, 12 timer har vi ikke helt sovet. Sovet fra 11 til 9. Det er stadigvæk lang tid. Da. Det er faktisk lidt nice at lige få sovet så lang tid for soverundet. Så jeg tror i dag, der er vi... Der skal vi virkelig lave noget aktivt og til poolen og ligge dernede og slappe af hele dagen. Det bliver fedt. Aftalt, vi skal have morgenmad på det der hotel morgenmad noget. Så bare være et svin med bacon og pølser og det skidt. Sådan ser en morgenmad ud, man lige har lyst til, ikke? Og Andreas' morgenmad. Du da ikke hoppe ned her der. Må man ikke hoppe på hovedet derfra? Nej, ikke her der. Det vil være vist, hvad det man kalder 60 meter vippe. Nej, ikke 60 meter. 60 meter. Nå. Nej, det er ikke løgringe til morgenmad. Ja, jeg har lige spist to. Det er lækkert, det her. Andreas, du skal spise din mad. Vil du have noget andet? Han er træt. Han har kun sovet 12 timer, jo. Vi har haft en god dag ved poolen i dag. Vi har fået noget sol og bare hygget os. Så skal vi noget at spise op på en lille god restaurant, der ligger her. Tæt på hotel, så der er vi alle sammen på vej. Andreas Spillemand.
Vi lige snakket om, at vi skal se, om vi kan få nasset sådan en du her ud af den. For den er faktisk ret fed. Sådan rigtig sejler du. Den ser godt ud til vores bord hjemme i båden. Så nu må vi se, om vi får lov til det. Så bliver det skovlet indbords. Ej, det ser lækkert ud, det der, Grete. Sådan. Skal vi lige din sværfisk med derovre? Er den god? Jeg har ikke prøvet det nu. Skal vi have vurderingen, jo? Ser godt ud. Skal vi have den tættere på? Sværfisk. Sådan. 65. Sådan, det vælter ind med god mad her. Det er når bedste hun vil give, så stikker det hele dag. Vi fik simpelthen en du, så det var dejligt. Hun fortalte ellers, at hun ikke havde så mange tilbage, og der var vi jo den tredje sejler, der havde spurgt, men vi fik den. Super fest. Hun var simpelthen så sød, så hun skulle lige vise os noget ind på restauranten, noget hun havde lavet, da hun var 12 år. Fordi vi troede, det var et Dannebrogsflag, der var på duen. Men hun skulle altså lige vise, at det var det ikke, fordi da hun var 12 år, havde hun lavet alle flagene og alle knopene. Så det er en rigtig sejlerestaurant og en rigtig sejlerfamilie, der har det her sted. Og hun synes simpelthen, det var så fedt, at vi skulle have den du med på sejltur i jorden. Er I klar til at smile? Smil nu. Sådan. Det er en tatovering. Så har jeg fået min mango explosion her. Og vi har lige fået at vide, at det er mango fra egen have. Vil du smage den første bid, Annie? Ja, men jeg kan også se, at hun har faktisk lagt to skeer her. Ja, det har hun også. Det var en del af det her. Ja, det var det. Så skal vi se at holde i hånden samtidig. Nej, det kommer ikke. Må vi lige se? God mango. Ja, god. Sådan. Så er vi på vej tilbage til båden i taxa, ikke? Med alle tingene. Og mor, hun er taget på shoppingtur med pigerne. Så det skal de også have lov til. Så passer vi båden imens. Så kan vi se Bjarne her på vej. Står lige inde i elevatoren her. Og kigger ud. Det er spændende. Så er den nye dug landet på bordet. Det kan da godt være, at den lige skal vendes om en gang. Kan være, den skal ligge sådan her. Så jeg brænder godt ud. Så det er i hvert fald personligt. Det kan vi jo godt lide. Nu måske lige stille en lille plante her, eller et eller andet, eller sådan noget. Eller en flaske vin eller en glas. Det kommer nok. Jeg har ikke fundet ud af, hvad de laver, dem der. De fisker efter et eller andet. De fanger noget i dag. De var helt oppe at ringe. Det er et eller andet stort, de har fanget. Spændende at se, hvad det er. Om det er en haj eller en rokke. Så er de i gang igen. Fisk efter sardiner har jeg fundet ud af nu.
meget sejt. Fed måde at gøre det. Jeg troede, det var rocker eller et eller andet sejt. Så er det bare sardiner. Mia, hun har plaget i giga lang tid, om vi ikke skulle lege en cykelbåd. Ja, yeah, ja, yeah, ja. Yeah. Og det bliver så nu. Så nu skal vi ind og se, om vi kan finde en god cykelbåd. Skal være den med den højere rutsjebane på, siger Mia. Ja, ja. Det vi kan spørge. Nummer 8. Er det fedt det her? Ja, sæt du dig op, skatte. Mia sidder derop. Oliver, han kommer om at køre nu. Er det cykelbåde sagt, det der, hva'? Ja, det må du senere, Andreas. Så er vi kommet hjem, og pigerne ligger og fædrer sig. Nej, vi var kun væk i 45 minutter. Så vi har fået skilt ud over, vi kun var væk i 45 minutter. Har I noget at drikke noget? Men billetterne var simpelthen væk, ja, så I kunne ikke komme. De eksisterede ikke. Jo, de kom. Bagefter. Men der var lige en overgang, hvor I troede, I skulle sejle med os. Ja, til Karibien. Det var det. Ja. Ja. Det var det dejligt. Nu skal vi ned til bedste morfar og have en kop kaffe, inden vi skal hjem igen. Har I sagt ordentligt farvel til hinanden? Vi og uden tårer. Og vi har lige til, vi mødes igen. Må jeg lige få en krammer her på video, så ude, må jeg se, der er ingen krokodilletårer eller noget. Det er godt. Det er fordi, når I ser hinanden, så bliver jeg ked af det, nu har I fået nok af hinanden, så nu er vi bare hjemme. Vi er mega træt af hinanden. Ja. Rigtig god tur. Jo, tak. Og vi... Ja, det ser vi til, ikke? Ja. Der er 2,5 meters tidevandsforskel her. Da vi lagde gummibåden op, der var vandet næsten helt op til gummibåden. Nu er vi bare langt ude til vandet. Så det bliver noget af en køretur, vi skal ud på. Det gør vi, ja. Vi bliver nødt til lige at filme det her. Det var ret langt. Og sandt, det blev blødt på halvvejen. Så først prøvede vi at køre baglæns. Så måtte vi vende gummibåden om og køre forlæns. Vi bare lavet sådan en monster rende. Ej, det var virkelig hårdt. Men nu er den der dernede. Sådan. Og nu blev sandet hårdt igen. Så det var fint. Det er rimelig cool. Det er ret sejt, hva'? Nej, den kan ikke ligge ned i vandet. Han kan kun flyve op i luften. Jamen der. Men det ligner da ikke, han kommer ret højt op, eller hvad? Nej, det kan han godt. Han kan bare give den gas. Ej, jeg tror bare, han leger derude lige nu. Det er meget sejt. Leger? Det er jeg bare han. Vi har fundet Kims snackchips op i supermarkedet, og så havde vi lige en enkelt holiday dip tilbage. Det her, det er altså bare, det er det bedste i verden. Altså, bortset lige fra en række andre ting. Så sidder vi lige og venter på, og Kent han vil kigge forbi her en halv times tid med hans 2 nye gaster. Så når den ene kan spille guitar, så skal vi lige have testet vores nye guitar, vi har fået købt. Om den er god eller dårlig, eller om det er et dårligt mærke, det ved jeg jo ingenting. Så det bliver også lidt spændende. Flyver i natten. Er det fjende? Eller ven? Er det nu? Det sker. Er det nu, vi kommer igen? Er det nu, det sker? Er det nu, vi kommer igen? Men i nat, tjerne, skal vi danse kun for mig. Nu filmer jeg jo lige. Ja, lige med, ja. Jesper, så filmer Jesper, og så kører det nemlig af Kenneslev og Gaster med herovre, som bare æder og sådan. Ja, præcis, præcis. Jeg ved lige præcis, hvad den der video kommer ud på. Ja, og så drikker Kent os fuld bagefter, ikke også? Ja, præcis. Så drikker Kent os fuld bagefter, sådan er det. Hvad er kildig mad? Det er godt, det er virkelig godt. Ja. Vi har fået frikadeller.
Enten så er I gode til at lyve, eller så er det rigtigt. Ja, det finder vi aldrig ud af. Det er godt. Det finder vi faktisk ikke ud af, fordi man godt kan tage ned ud, så hele bunden. Ja, lige præcis. Så er det bare noget møg. Så skal vi til afsted. Vi har jo ligget her nogle dage. Faktisk, jeg tror en 10 dage eller sådan noget. 10-12 dage, det har simpelthen været for lang tid. Så nu er det bare mod Tenerife. Det bliver dejligt kun at sejle igen. Turen den skal tage mellem 8 og 12 timer, afhængig af hvor meget vind vi har. Vi regner med, at vi får rimelig god vind. Så smed et ræb i storen. Så har vi lige sat koden op nu. Så vi, hvis vi har for lidt vind, så kan vi smide den op i stedet for. Så bare beholde det en ræb i storsejlet. Så det er godt at komme afsted. Var den klammer? Nej, det er måske lige at vaske den. Okay. Skal også have den vasket. Den ligger, er den simpelthen ligget der for længe? Nej, den skal bare ligges på nettet, så tørrer den ud. Ja. Det er fint, ja. Men det er jo så bare begroning. Der er altid noget, der ikke kan komme ruer på den nu. Ej, den ser faktisk lidt ulækkert. Ej, hvor vildt. Er det ikke ulækkert? Jo. Den har simpelthen været for længe. I vandet for længe. Den har lige ligget stille for længe. Ja. Har du tøj på, Ronny? Så kan jeg godt filme dig. Vi ses. Ja, tak for det. Lige måde. Så er bølgerne taget rigtig, rigtig godt til nu. Og lige ude bagved her, der kan vi se det hvide skumtøj på. Så begynder vi at komme ud i accelerationszonen. Der ligger så nogle accelerationszoner mellem øerne herude, hvor vinden den bliver ret kraftig. Så der får vi lidt bølger og lidt vind. Vinden vil vi gerne have, bølgerne gider vi altså ikke. Andreas, som er mega sødstærk og simpelthen bare sidder og spiller PlayStation, mens vi sejler. Er det godt, Andreas? Får man ikke lov til at få den? Nej. Ej, altså. Det er helt vildt, der. Det er ikke regnvejr. Nej. Jeg er så imponeret over Andreas, altså. At han kan holde til det. Det er Annie Smitters mad, det her. Hun gad ikke lige lave mad nede i køkkenet i dag. Ej, jeg havde en idé om en madpakke med hakket tomat, et løg og lidt ost i, og så lige varme panini i. Så jeg sidder og brækker, mens herinde man er færdig. Jeg brækker mig, inden man er færdig. Så det blev Kims chips. Kim, som vi fandt til lige knap 3 øre. 3 øre. Ja. Det var en god middagsmad. Der kom lige en kæmpe brækkende bølge helt ind i cockpitet, lige hun er helt våd. Og så er det lige gået op for Annie, at vi har glemt at lukke det vindue. Hvordan kunne det ske? Ej gud, der er virkelig meget saltvand. Det er heldigvis kun på badeværelset. Ja, men det er simpelthen en støvsug. Ja, du må se, om du kan tørre det af. Har du lukket vinduet nu? Nej, det har jeg ikke. Støvsugeren er reddet. Den er vasket af. Så kan jeg kigge til Annie, hvordan det går med hende. Hvordan går det med dig, skat?
Jeg har tørt din støvsuger af. Ja, det er godt. Jeg tænker, at du skal tage det med. Ej, du tog tænke bare lige det værste af. Ja. Ja, hvad hedder den der vaskemaskine? Ja. Det er en ufser. Det er det virkelig. Det bliver drygtet op på den der vindue. Ja, det tager lige lidt tid. Ind, ja, det skal nok. Det skal nok blive tæt igen. Nå, sådan det. Ja. Store brækkende bølger og et åbent vindue. Skal man altså ikke gøre det. Er heldigvis et vådrum. Prøv at tænk på, hvis du røg ned i sengen. Ja, ja. Ikke? Ja, ja. Så har det været endnu værre. Så løber der så vand ned ad dækket. Der var lige et bølge, der lige tog hele fordækket. Det der. Så er der ikke så langt tilbage, som der er. Så nu begynder vi at kunne se land derinde. Der er cirka... Ja, hvad er der? 8 sømil tilbage igen. Skyder stadigvæk en rigtig pæn fart og har godt med vind. Annie, hun har lagt sig ned og hvile sig lidt. Selvom vi blev enige om at lade saltvand være dernede, så kunne hun ikke helt lade det være. Så hun var ned og rydde det op. Så fik hun det mega dårligt og kastede op dernede også. Fik også det ryddet op. Og så er hun ellers lagt sig ned og hvile sig lidt nu. Så er det mig og ungerne, der har vagten. De spiller bare iPad. Det er så vildt, at de bare kan sidde med den skærm uden at blive syge. Så er vi inde i blæsen. Vi skal lige forbi noget blæsvær her først, så vi lige tager genoen ind. Så glider vi stille og roligt med to rebe store nu. Der ligger nogle blæser her lige herude. Der ligger nogle pizza lige herinde, som vi kender. Det er morgen. Vi fik ikke rigtig lige filmet så meget i går. Det var simpelthen så træt af den sejlads. Det var sådan en rimelig hård tur ved os. Både fysisk og psykisk. Det var ikke fordi, det var slemt overhovedet, men det er bare, når man hammer, så er det hårdt i længden. Vi sejler jo selv, så det var vagt hele tiden. Men nu ligger vi her i den her skønne lille bugt. Og herinde der ligger lufthavnen lige ved siden af. Så vi ligger lige ved siden af lufthavnen. Klods op ad den. Den ligger heroppe bagved. Lige ved siden af os herude, der ligger en tankskib, som fylder flybrændstof på til flyene. Det er lidt spændende. Kom vi ind i går aftes. Bottet og alt muligt. Det kunne da godt komme til. Hvor stor er den da heller ikke. Pinsa ligger lige foran os. De laver vand nu. Det skal vi også i gang med. Annie, hun er faktisk i gang med at lave vand i dag. Der skal vaskes tøj. Og vaskes båd, tror jeg også, hvis vi har vand til det. Det skal jeg lige se. Det er mega klart vand. Så suger vi vand ind med den her. Og den grønne, der kommer der koncentreret saltvand ud. Og den hvide, der kommer der ferskvand ud. Det er smart. Det gode ved at ligge her ved lufthavnen, det er, at vi får besøg i dag af tante Christina og hendes søn Jonas og hans kæreste Sara. Så skal vi ind og sige hej til dem i lufthavnen. Vi lander her klokken 4, så vi har lige en hyggedag inden. Og så er det ind med gummibåden. Kommer du sgu en anden dansker? Løft saksen lidt, og så få den længere ind. Nej, ah, ikke helt der. Lidt til siden. Jamen bare, det gør ikke noget. Der er sådan der, ja. Nej, du skal ikke være bange. Det er så fint. Stille og roligt. Jeg skal lige så stille få den ind og sidde der. Så sidder den fast. Yes, og så lige den lille tut af der. Hvor er du på vej hen nu? Ej, vi skal ikke helt hente, vi tager bare lige mod, ikke, og siger hej, og så kører de videre til deres hotel. Vi holder herude. Drengene, de går lidt i forvejen for at finde en taxa. Men jeg ved ikke lige, hvor nemt det bliver, fordi vi er jo bare et eller andet sted midt i ingenting. Der kommer ikke.
Ja. Det er en fischen. Kan vi takke dig, hva'? Ja, det er lige på vej. Skal vi også sige hej til Christina og de andre? Så er vi simpelthen kommet til lufthavnen! Skal vi flyve hjem? Nej! Nej! Det bliver mega spændende at se dem. Glæder jeg til at se Tante? Hva? Og Jonas? Så er det meningen, det er jo sådan til video, så skal I sige, glæder jeg til at se Tante, så skal I sige, ja! Nu har vi fundet ud af, hvor de kom ud henne. Det gør de lige her. Om en time. Om en time, ja. Vi er i god tid. Men det er bedre, end at skulle løbe. Som sidst, ja. Vi har været på Burger King. Og jeg kom til at bestille en stor cola til Andreas. Så 0,75. Han er god, Andreas. Ja. Sådan kan det gå, jo. Så kan vi høre, at der begynder at komme danskere dernede. De kommer fandme der. De kommer seriøst der. Så løb hen og tag imod dem. Løb hen og tag imod dem. Halløj! Så er vi på vej tilbage igen, og så må vi jo så se, om vi kan komme ud med gummibåden. Bølgerne de var lidt store. Så vi pillede faktisk påhængsmotoren af, for at være sikker på, at den ikke blev slugt i en eller anden bølge på vej ind. Men det gik fint lige at tælle bølgerne og så glide ind. Men vi skal ud igen nu. Det er mega blæsende.